Kaptajn, det her, det er min nye ven. Er jeg din ven? Se på ham, kaptajn. Men til grimmerjern skal man da lede længe efter. Han er grimmere end de fleste af os, så han passer glimrende ind her. Han er ganske rigtig grim. Jeg vil faktisk mene, han både er fan og inderlig styg at se på. Ja, lige min ord, kaptajn. Lige min ord. Du er så styg, at jeg kan lide det. Men har du det? Det? Er du fyldt med mandsmod, og du er lige så cool som os? Er du frygtløs og vild?